Den perfekte bølge. I en perfekt bølge skal bølgens bølgetoppe være lige høje. Bølgens dale skal være lige dybe, og bølgerne skal være ens afrundet. Bølgelængden, altså længden mellem bølgetoppene, skal være lige lange. Bølgelængde. Bølgelængden er det, man måler imellem to bølgers toppe. De kan være forskellige, men i en perfekt bølge er de ens. Frekvens. Musik kan have høje og dybe toner. En dyb tone betyder, at lydbølgen kun svinger få gange hvert sekund. En svingning i sekundet er det samme som 1 hertz. En bølge kan have høje eller lave hertz. Man siger, at frekvensen er lav, hvis den har få hertz. Frekvensen er antallet af svingninger hvert sekund. Ved de dybeste toner, som kan høres af mennesker, er der ca. 20 svingninger i sekundet, men i de højeste toner kan vi høre op til 20.000 svingninger per sekund.